Lukmund Muhit. Okay. Lukmund Muhit. Okay. Det er altså ikke særlig pænt, når man spiser kikser har åben mund. Det plejer du da bare. Plejer godt. Jeg gør det ikke hele tiden. Jeg gør det kun en gang, men jeg gør det ikke hele tiden. Det er rigtig fedt kamera, du har der. Ja, det er fedt, ikke? Det er fedt. Hvad har det kostet og sådan noget? Det har sikkert kostet rigtig mange penge, kunne jeg forestille mig. En bundegård. En bundegård? Ja. Tak skal du have.